Mads, skal du ikke snakke op? Nej. Du spiller jo ikke engang noget. Nej. Altså, hvad er der galt? Det fungerer bare ikke med den YouTube-kanal. Hvad mener du? Hvad? Har du ikke set, at du har fået 50 subscribers? Hvad? Creme fraiche-tid. Så er vi her igen, hva'? Jeg skal spise en liter creme fraiche på 50 sekunder, fordi jeg har fået 50 subscribers. Alright. 3, 2, 1, nu! Hej alle sammen, i dag skal spise en halv liter creme fraiche på 50 sekunder. Nu har jeg jo fået 50 subscribers, det vil jeg lige fejre. 3, 2, 1. Det var lige her, det gik op for mig, at jeg nok ikke ville komme til at klare den her challenge. Jeg var håbløs. Selv dem, der stod mig nærest, gjorde grin med mig. Du kan ikke engang få en skæftfuld med. Det var simpelthen for ulækkert. De sagde, han var the chosen one. The great defeat of Mamse. The face of a broken man. The face of defeat.